Man kan vel sige, at jeg er landmand på deltid. Jeg lever af at reparere trucks, men det meste af min fritid tilbringer jeg i skoven og rundt omkring på gården. Min nabo er meget vigtig for mig, og vi hjælper altid hinanden. Nogle gange arbejder vi sammen i skoven om lørdagen. Det er rart at kende nogen, der deler min interesse for skovbrug. For så kan man have en god diskussion om, hvad der skal plantes, hvornår der skal høstes, og hvordan forskellige problemer løses. Jorden har været i min familie i flere generationer, så det føles helt naturligt for mig at gøre mit bedste for at passe på den. Samtidig kan jeg dog år efter år se den tid og de kræfter, jeg har investeret, bære frugt. Forhåbentlig vil det en dag føles lige så vigtigt for mine børn. De er faktisk allerede godt på vej og hjælper mig mere og mere. Det arbejde, jeg laver i skoven, er næsten altid med tanke på fremtiden. Personligt får jeg meget ud af det, men det er altså ikke noget, jeg kan tjene penge på. Mine børn er en anden grund til, at jeg gør mit bedste for at passe på jorden. Den er på en måde min arv til dem.